Vi har holdt tv-premiere på Prince-filmen Purple Rain, og der var både lidt til øjet og lidt til øret her. Og både melodien When Doves Cry, som vi lige har set her, og hele soundtracket og selve filmen har vakt sådan en opsigt i USA i løbet af 1984, og er virkelig blevet mega topper derovre, og Prince er blevet helt store navn. Nu skal vi ligesom helt hjem igen. Vi skal hjem til diskoteket On The Rocks i København, hvor man har holdt mandestrip-aften et par gange. Det har man gjort efter devisen, at når mænd løber så langt for at se striptease, hvorfor skulle kvinder så egentlig ikke også holde af at se mandestrip? Der var kun adgang for kvinder, men vi fik lige listet et filmhold indenfor. Hvad skal du ind og se? Nøgne mænd, forhåbentlig. Hvad skal du ind og se? Forhåbentlig det samme. Vi har aldrig set en mand uden tøj på. Hvorfor står I så her? Nu er vi så i vores store chance, ja. Så har jeg oplevet det med at være til mandestrip i København. Det må jeg næsten have lovet at styrke mig på noget stærkt. Værsgo. Selvom jeg godt ved, at... Det er mælk. Det er dejligt. Ditte Henning. Præcision. Koncentration. Eminent sikkerhed. Det er mælk. Det er dejligt. Ja, det er dejligt. Og en sund start kan godt føre en flot karriere med sig. Det har Gitte Henning bevist ikke mindst i Vesttyskland. Inspirationen til næste nummer her i Eldorado er også fra Vesttyskland. Måske ikke just fra mælkepopperne, men så fra de mere intime bydele i Berlin. Vi har hentet et nummer fra Anne Lindes musical Berlin 84. Og for og misbrugt og forladt. Efter den allerførste elskårsland, bedraget af den første i min far, i kærlighedens navn. Kvinde i den allerførste rus,
Ja, det var en smuk melodi, og det var også Anne og Sanne, og en dejlig gadeballade, misbrugt og forladt. Nu skal vi se på her i Eldorado, hvilke melodier, der man her i Danmark synger ved på og danser til i øjeblikket. Ny på en 10. plads er duoen Wham og deres follow-up til Wake Me Up, den hedder Freedom. Nummer 9 så vi på sidst, det er den sidste nye med David Bowie, Blue Jean. Temaet fra filmen Ghostbusters er blevet en af efterårets største succeser, nummer 8 med Ray Parker. Den hollandske gruppe Art Company er også stadig med i selskabet deres Susanne, nummer 7. Og 6'eren er med en af Eldorados tidligere gæster, Shaken Stevens og hans 17. hit, A Letter to You. Og vi skal se lidt på en meget populær melodi, der har været på Eldorados top 10 liste lige siden vi startede op igen efter sommerferien, altså hele efteråret her. Det er Art Company fra Holland, der har opnået en heftig rejseaktivitet, fordi de faktisk er slået igennem over hele Europa med et brag. Og nu er de rejst her til Eldorado-studiet, hvor vi skal se dem opføre deres party rock og roll nummer Susanna. With the music way down low, waited so long for this moment. It's hard to think it's really so. The door is locked, there's no one home. They've all gone out, we're all alone. Susanna. Why now? Why me? Why? Susanna! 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 I'm crazy loving you! Susanna! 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 It's crazy loving you! Try to take her hand in mine. The moment's gone, the feeling's over. She looks around to find the time. Then she says, could we just sit and chat? And I think, well, that's that. Susanna, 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 I'm crazy loving you.
Tak til Art Company, og så er Tina Turner kommet med som nummer 5. What's Love Got To Do With It? Direkte ind som nummer 4, Phil & Company med deres Tralala. Og i toppen er det stadig de samme tre, lige mal nummer 3 med temaet fra Never Ending Story. George Michael er med 2 gange som medlem af duoen Wham, og her nummer 2 med sin egen Careless Whisper. Mens etteren er gode gamle Stevie Wonder og I Just Called To Say. Velkommen til ugens video. Vi skal se lidt på en debut fra Chillum Clod Group. Og der er allerførst et lille dansk problem, vi skal have afklaret her. Sir Andy Panera, hvad synes du egentlig om Danmark? What do you like about Denmark, Andy? Well, it's, you know, it's just boom. Ja, yeah, jeg er sikker på, at Andy han vil prøve at sige, at han godt kan lide Danmark, ligesom hele resten af Chillum Clod Group. Det var altså så Dr. Petrus Zimbabwe, der svarede i stedet for. Men se, altså Andy, det har været sådan, at gruppen har eksisteret, Chillum Clod Group, altså siden 1964, og så kommer jeres første single igen og igen, først nu. Hvorfor dog? Problemet med den single, det er, at vi har haft masser af juridiske små dillerdaller ting omkring en fodboldklub, et fastfoodselskab, som alle sammen har prøvet at stoppe singlens udgivelse. Men nu er den på gaden, og det er det, der er vigtigt. Så synes jeg, vi skal se Chillum Clod Groups debut her. Jeg kommer til med igen og igen. Ingen pletter i vores liv. Bare jeg gentager igen og igen. Jeg håber, jeg siger, at du er min allerbedste ven. Ja, jeg gentager igen og igen. Jeg håber, jeg siger, thank you.
du smiler lidt til mig. Der er ingen time på rhyme på vores vej. Nej, nej. Du min, og jeg din. Der er ingen dropper, der er ingen pletter i vores liv. Nixon, Nixon. For jeg, jeg gentager. Igen, igen. Jeg råber, jeg siger, du er min.